Jeg vil her præsentere Zdentrix i den klassiske opstilling, bestående af touchskærm, placeret til højre for behandler, samtidig med, at det er muligt for patient at følge med på skærm. Zdentrix touchpen, autoklaverbar, i dette tilfælde påsat possemåler, det kan være tilsvarende andet instrument, tale til tekstfunktion. Nu kan jeg så journalisere samtidig med, at jeg har patient i stol og behandler. Det gør jeg ved at benytte de sædvanlige makroer, hvis det er aktuelt. Nemt og hurtigt ved at anvende min touchpen. Med individuelle forhold indtaler jeg individuel tekst som patient oplyser, opstart, blodtryksnedsættende medicin, kommer i øvrigt status quo. Der ses kraftig gingivitis, kommer store mængder tandsten, og så fremdeles. Det gør det muligt for mig at journalisere samtidig og under behandling, undersøgelse, så jeg er i stand til at være færdig, når patient rejser sig fra stol. Og endelig slutter jeg typisk af med, også hvis det er aktuelt, at reservere ny tid og sende det med det samme via sms. Ny tid aftalt næste torsdag, den 10. oktober kl. 5. Nemt, enkelt og hurtigt.